Do you know? Do you? Ping pong så. I den her dans skal vi lære at bruge cross-trin. Vi skal lære at lave chassé og shop. Så de trin vil vi gennemgå ekstra grundigt. Dansen er som sagt ping pong, og vi starter med at have vægten på vores højre. Vi skal starte med at lave et rock, en cross rock med venstre. Vi træder frem på vores venstre. I det venstre hæl er ud for højre fod, og venstre fod peger lidt diagonalt i vores venstre. Det vi rocker frem er vægten på venstre. Højre fod er stadigvæk i gulvet, vi rocker tilbage på vores højre, og så er vægten på højre. Det er et rocktrin. Så nu laver vi en chassé ud til vores venstre side. Vægten er på vores højre. Hvis jeg sætter til, sætter vi venstre til side, samler højre til, sætter venstre til side. Det er et chassé-trin. Prøv at sætte de to til samme en gang. Vægten på vores højre. Vi laver en korshop med venstre på 7, 8, og frem. Tilbage, chassé til venstre. Så prøv at lave det samme med vores højre en gang. Vægten på vores venstre. Vi laver en korshop med højre. Sætter højre fod frem foran venstre. Husker, at vægten på venstre fod peger højre fod peger lidt mod diagonalt mod højre. Højre hæl er ud foran venstre tå, og det vi rokker frem er højre tå stadig i gulvet. Vi skal også huske, at vi holder os diagonalt. Vi holder os til kl. 12, så vi drejer kroppen. I det øjeblik, vi begynder at dreje kroppen, så er det meget vanskeligt at holde retningen, når vi senere kommer over i nogle lidt større danse. Vi har rokket frem på vores højre, og så rokker vi tilbage på vores venstre, så skal vi lave et chassé ud til vores højre, til siden, samme til siden. Det var crosswalk-trin og chassé-trin. Nu skal vi lave et almindeligt rock-trin, men vi skal lave det tilbage. Hvem er på højre? Vi rokker tilbage på vores venstre, hvis et venstre fod tilbage i gulvet, lægger vægten tilbage på venstre, har højre hæl i gulvet, vi rokker frem igen, sådan så at vi har vægten på højre fod, men stadigvæk har vores venstre fod, det vil sige i det tilfælde her, så i gulvet. Det er vores rocktrin. Vi skal nu lave nogle shuffler. Vægten er på vores højre. En shuffle består af tre trin. Så vi laver først ind med vores venstre, træder frem på venstre, sammen højre til, træder frem på venstre. Det var en shuffle med venstre. Så prøver vi at lave en shuffle med højre. Vi er på vores venstre, vi træder frem med højre. 7, 8. Frem på højre, sammen venstre, frem på højre. Vi vil lave en shuffle med vores højre. Prøv lige at tage det her til en gang til. Vi har lavet rocktrin, og så sidder til siderne. Så vægten er på vores højre. Vi rocker tilbage på venstre på 7, 8, rock. Og det vi lader vægten tilbage på højre kast, så vi kommer. Shuffle frem på venstre, frem, sammen, frem. Shuffle frem på højre, frem, sammen, frem. I denne dans, der slutter vi dansen af med en step half turn over vores højre skulder. Vægten er på vores højre, træder frem på venstre. Og så laver vi en halv drejning over højre skulder. Og lægger vægten over på højre, så vi klarer til at starte dansen forfra. Vi tager helt sammen på dansen. Det er en 16-kamps dans. Vægten er på vores højre. Vi laver en crosswalk på venstre på 7, 8. Rock, recover, så sæt til venstre. Med højre, rock, recover, så sæt til højre. Med venstre, rock, recover, shuffle frem på venstre, shuffle frem på højre. Step half turn over højre skulder. Start dansen forfra med en cross hop, så sæt til på venstre. Cross hop, så sæt til højre. Og tilbage på venstre. Shuffle frem, venstre. Shuffle højre. Step half turn. Vi prøver med musik til. Man kan godt starte dansen, når det her omkvædet kommer med en men man starter efter omkvædet. Do you know what it feels like to love someone? The singers could throw you away. Do you know what it feels like?
Short of the stick. Short of the stick. Cross the stage. Drop the cut. Besser. Over short of the stick. Off the bed. Drop the cut. Get up to it. I'm still on the edge.